Året er 1717. Danmark er i krig. Havet ude for fladstranden er en afgørende ankerplads for de store skibe. I dårligt vejr kan her findes læ, inden de skal passere det farlige farvand omkring Skagen. Fladstrand er flådens væsentligste støttepunkt uden for København, og der foregår en omfattende og vigtig konvojsejlads herfra med blandt andet kornforsyninger og tropper til Norge. Peter Wessel er ankret op med sit skib Ormen uden for Fladstrand. Han skal beskytte de norske konvojer mod angreb fra svenske kapere og har på Frederik IV's foranledning fået til opgave at oprette en kadetskole i Fladstrand, som kan rekruttere og træne nye unge søfolk til den blå linje. Peter Wessel har fået udfærdiget et detaljeret kort over Fladstrand og farvandet ud for fæstningsbyen. Kortet er hemmeligstemplet og skal bringes sikkert til kongen. Her opbevares alle hemmeligstemplede søkort, nemlig i skatkammeret på Rosenborg Slot. Søkortet over Fladstrands kyst angiver meget præcist, hvor og hvordan man kan sejle ind til Fladstrand, uden at gå på grund eller sejle på de mange farlige rev, som ligger lige under overfladen ud for Fladstrand. Søkortet, som Peter Wessel er i besiddelse af, må ikke falde i hænderne på fjenden. Nu siger du undskyld. Og se med jer! Hvad gik du ud på? Det var ingenting. Han sagde, at min far drikker som et hul i jorden. Ja, det er også rigtigt nok. Så sagde jeg bare en lille ting om hans mor, og så blev han så sur. Hvad sagde du om